mister en lille smule momentum i forhold til, at vi bare skulle have haft de to næste hopper ned. Hverken Andreas Stjernen her eller Stefan Leje kunne, ja, selvfølgelig med de forhold i bakken, som der er nu, en lille smule opdrift, kan blive langt. Det bliver godt, det her. Prøv og så. Prøv at se det træk, det tryk, han får under skiene der. Ja, så var startgate-ændringen måske ikke helt så uberettiget, som jeg lige sad og følte et lille øjeblik. 137,5 meter. Det er 3,5 meter over sikkerhedslinjen, så på den måde helt okay at sænke tilløbshastigheden. Og det, som juryen nu selvfølgelig har til deres rådighed, det er jo meget detaljerede vindmålinger og prognoser om, hvordan